Der findes rigtig mange steder i verden, hvor man ikke sådan bare kan drikke vandet. Men det kan vi heldigvis i Danmark. Faktisk kan man sige, at vi kører ovenpå en decideret guldmine, fordi der ligger bare oceaner af vand dernede, som ligger der ligesom en rigtig god vin i en vinkælder, og egentlig bare venter på, at vi pumper det op. Når regnen falder på jorden, siver noget af den langsomt ned, ganske langsomt. En proces, der tager omkring 40 år. Dybt nede kan vandet ikke sive længere, og der dannes ligefrem en slags underjordiske søer og floder, der tilsammen kaldes grundvandsmagasiner. Det er herfra, vi henter vores drikkevand ved at lave boringer og pumpe grundvandet op. Hvis jorden, som vandet falder på, er ren, bliver vandet renset, filtreret og tilsat smagstoffer og mineraler på sin vej ned gennem jorden. Men hvis jorden er overbelastet af svineri og kemikalier, bliver vandet forurenet, og selv den lange filtrerende nedsivning til grundvandsmagasinerne kan ikke rense det igen. Så bliver vandværket nødt til at lukke boringen, og man skal måske hente vandet et andet sted fra, hvor det er rent. Men i gamle dage, der pumpede man ikke vandet op. Der kunne man trække det direkte op af brønden, lige klar til at drikke. Advarsel. Drik ikke vandet. På grund af en ulykke er grundvandet i området forurenet og derfor ikke drikkeligt.